God dag og rigtig hjertelig velkommen til Kajsa Kava her med endnu et afsnit fra Farmsimulator 2019 for Mercury og Farms, og jeg håber naturligvis, at jeres dag den er bare lige en klæde bedre end mit, fordi Kajsa Kava er kommet til at lave en huge mistake, en kæmpe fejl. Fordi jeg sad lige og cyklede igennem de forskellige afgrøder, der var på den her, og jeg er landet på barley, og det var sådan set meningen, at vi skulle have tået hvede på den her mark her. Men nu er jeg stort set næsten færdig med at køre og sove på den, så nu har vi sået barley over det hele. Men på den anden side, så er der måske heller ikke så ringe dag, ikke? Altså, vi skal ikke bruge barley til noget som helst, udover at vi kommer til at skal sælge det. Så det er måske ikke så ringe dag. Og så får vi selvfølgelig heldigvis stadigvæk strå ud af det, men det gør jo lige, at vores proces med at få fat på gris, det måske lige bliver sat lige 2 dage bagud i kø eller sådan noget, der stil plus det løs, fordi vi skal stadigvæk have fat i kartofler, vi skal stadigvæk have fat i noget majs og sådan nogle ting især. Men det her, det er ikke ringere end, at det er okay. Vi har jo slået vores marker sammen, sådan så at det er blevet et noget større område. Marken har den har fået sig en omgang kalk, fordi det område, vi kører på nu, det mangler at få sig en omgang kalk. Så det hele har fået sig en omgang kalk, og så er det hele blevet kultipløjet, så at vi kunne bruge vores såmaskiner. Og så har det selvfølgelig også lige fået sig en enkelt omgang fertilizer, sådan så at det bare er tip-top. Så marken har det fået sig en omgang fertilizer mere, og så bliver det her bare verdens bedste høst. Vi skal selvfølgelig lige have fjernet ukrudt, når det engang kommer på et eller andet tidspunkt, og hvornår det kommer, det ved jeg ikke lige helt, men det kommer forhåbentlig sådan, så at vi kan nå at få det fjernet, mens det er lille bitte, så vi skal køre spray på det. Vi har godt nok sådan noget herbicides ting til at stå herovre, sådan så at vi kan lige lease os en herbicides spreader, så vi kan få det slået ned på den måde. Så det er okay. Det er lidt nødvendigt, at jeg kom til at søge barley på det hele, men det er der ikke noget at gøre ved. Det går sådan set, altså jeg kan godt fornemme, hvordan skal man sige det, at vi har fået os et lidt større stykke land at køre og markarbejde på her. Så det begynder måske også at nærme sig, at vi skal kigge på noget grej, der i hvert fald lige er bare lige kende større, bare lige lidt større, uden at det skal blive til big bottom materiale, bare sådan så at opgaven bliver en lille smule nemmere. Og noget af det næste, jeg tænker, at vi sådan grejmæssigt måske skulle overveje at investere i, det burde måske rent faktisk være en kultivator, som måske var lige lidt bredere end vores kultiplov. Fordi at selvom at vi nu kører og så barley på det her område her, men såmaskinen er bagpå vores Amazon, såmaskinen her. Jeg kan ikke køre så oven i noget, hvor der er små, sådan nogle små rester tilbage. Så vi skal under alle omstændigheder have kultiveret eller pløjet vores mark, inden at vi ligesom kan bruge den her såmaskine her. Alternativt så begynder såmaskinerne at blive en chat dyrere end det, som vi har lige opbygget. Og den nemmeste vej ville måske rent faktisk være at investere os i en kultivator. Og der har jeg faktisk en, som jeg tænker, den kunne vi godt lige tage kigge på. Det er et mod, der kommer fra ModHop, men det må lige blive, når vi har fået høstet det her barley og det der kanoner, som vi har over på den anden mark. Og så tænker jeg sådan set, at vi er good to go på den række, eller på den linje. For den næste såmaskine, vi gerne vil have, vil gerne være en planter, sådan så at vi kan plante sådan noget som for eksempel, så vi kan få plantet noget majs og sådan nogle ting. Så fordi det må næsten være noget af det næste, vi sådan skal have sat fingrene en lille smule i, fordi canola og hvede og den sidste ting, det er kartofler. Det burde vi sådan i teorien relativt nemt komme op med, men vi skal bruge relativt mange majs, hvis vi skal have også en anselig mængde gris, og det satte jeg en lille smule på. Men nu er der jo også kommet den der super, super fede mod med hensyn til køerne. Så jeg tænker lidt, når vi var færdige med lige at så på det her, så skulle vi lige op og kigge, fordi vi har nemlig noget powerful op i vores silo. Så måske kunne vi i teorien allerede snarligt få investeret os i et par køer, så vi begynder at få noget mælk eller sådan noget, eller et par køer til det, som bare skulle være, sådan noget kødkvæg, fordi de har jo trods alt en lidt hurtigere reparations...
De bliver lidt hurtigere, lidt flere. Hvorfor kan jeg ikke sige det ord i dag? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det forstår jeg godt ikke. Og anyways, vi har vores barley her. Vi har vores høns, der ligesom kører og hygger sig lige så stille og roligt op. Vi har vores heste, som Rebecca, hun går og passer. De har det også sådan set også sådan relativt okay, så vidt jeg husker. De er allerede på 25%, så det er 12.000. Altså, der mangles lige lidt endnu. Så er de good to go. Der er heller ikke nogen, der siger, at de behøves at komme helt op på 100%. Alternativt kunne man måske overveje allerede nu, og så sælge den ene, og så investere i to mere. Eller to nye heste, fordi så er vi allerede, og så den ene kunne så bare blive ved med ligesom at gå. Og så kunne man investere i to nye, og så kunne de også blive trænet op. Og så gik det stille og roligt derudad, fordi så begyndte vi lige så stille og roligt for at generere nogle kontanter ind. Fordi vi har en del oath, og vi har også en del strå, så vidt jeg husker til at lægge et eller andet fjollet sted. Jeg var garanteret kørt det hele ned over ad derovre til hvor gris, eller over hvor køerne de lige bor. Så vi skal lige have stået færdigt her, og så tænker jeg, så skal vi lige kigge lidt. Jeg tror måske rent faktisk, at vi lige skal over og kigge ad, om der er ukrudt over i marken, over ved siden af, over ved vores kanola. Sådan så, at det ikke går til derovre i ren ukrudt, og vi eventuelt kan få det fjernet, mens det er en lille bitte. Men jeg tror måske, at de der vores kanola planter er blevet for store til, at de rent faktisk skal køre weede på det, så det skal vi lige have undersøgt. Og det mener jeg faktisk, det er. Men så må vi herbicide det væk, så det forsvinder, fordi vi skal have fjernet det der ukrudt der, mens det er i stadie nummer 1. I stedet for, når det er stadie nummer 2, så får vi nemlig lidt mere ud af det, end hvis vi lader det vokse op og blive til store planter, som vi ellers havde haft til vane at gøre til at starte med. Men det har vi jo fundet ud af, at det kan ikke til betale sig, fordi så mister vi 10% i forhold til det hele. Jeg har været ved at sidde og regne en lille smule på de der forskellige... Nu er vi det der med at sidde og regne og procentsatser og sådan nogle ting. Så jeg har været ved at sidde og regne en lille smule på den der Breeder 1, hvis jeg har set den video. Og har besluttet mig for, at der kommer sandsynligvis ikke rigtig nogen video i forhold til datastene på de der. Fordi det vil være nemmere for mig at forklare det i forbindelse med en video i stedet for. Den mængde mad, som at de bliver fodret med de køer, der er inde i den i mottet, der er foder nok til, at en ko kan leve i 10 dage af den mængde foder, som man ligesom skal hælde i. Så det er jo teorien sådan set rimelig okay. 10 dage, det er relativt lang tid, og jeg mener, at de har foder nok til, at de i hvert fald nok skulle kunne klare sig et par dage endnu. Så vi vil stadigvæk have chance for at nå at både kunne få lavet hø, og vi vil også kunne nå at få lavet også naturligvis en omgang strå mere, fordi at der kommer masser. Nu kommer der masser af strå på den her barleybark her. Der kommer masser af strå, og vi burde også være i stand til at kunne nå at få fældet de træer, som der er oppe på deroppe i skov, eller ikke oppe i skov, deroppe på de der græsområder, som at jeg jo hele tiden har siddet og planlagt, at vi på et eller andet tidspunkt måske skulle have kigget på. Men jeg har også siddet og funderet over, om man skulle overveje, og så fordi at de har jo både køer og får og grise til at bo det samme sted. Og vi kunne jo i teorien, så vidt jeg lige husker, så solgte vi ikke det der stykke land. Nej, vi har ikke solgt det her stykke land her. Så vi kunne jo eventuelt flytte fårene herover og så fjerne den der forstald, og så bygge en kostal mere, sådan så vi havde to, sådan så vi havde en til mælk og en til køer, til hvad hedder det, hvor at vi lavede det til kødkæm, sådan så at de ligesom havde været deres hvad hedder det, folk eller sti eller område, de ligesom skulle bevæge sig rundt ind i, og det ville jo være meget fint for køerne, og at vi lige kunne dele dem op, for så kunne vi have både kødkvæg og vi kunne have mælkekvæg. Ja, og så havde vi dem også sådan ligesom delt lidt op, og så havde vi måske lidt nemmere ved at styre deres foder og sådan nogle ting. Og jeg er stadigvæk super, super hooked på det der mod der. Jeg synes, det er en rigtig fed detalje, der er kommet med i spil, at vi lige pludselig kan have forskellige former for køer, som gør noget forskelligt. I stedet for, hvor vi før havde, jeg skulle sige, før havde vi 8 forskellige slags køer, som kunne det samme. De lavede den samme mængde slurry, de lavede den samme mængde manure, de lavede den samme mængde og de lavede den samme mængde mælk. Men når man sådan
der var en, der var så flink at sende mig, eller beskrive, hvad de forskellige køer, det er for en form for køer. Og hvad det er, de hedder, og hvor det er, de er, hvad hedder, sådan noget avlt hen, og sådan nogle ting, så er. Og så giver det jo lige pludselig super fed mening, super fin mening. Men se, der er godt nok, der er ukrudt i det der, så vi skal lige op og se, om ikke vi kan finde weederen. Det koster alligevel en del. Det har kostet næsten 600 liter seeds og så det der er til nu. Men det tænker jeg måske, det er sådan set, det er sådan set reelt. Altså det er okay, tænker jeg. Det kunne være meget værd. Det kunne være meget værd. Det er måske lige snart nok på. Så der. Men så er det ikke for, så er det ikke for de der lige oppe i måsen der. Der. Så kan vi lukke herind til. Og så kan vi hoppe herind, fordi så kører det hele på en gang. Upti. Og så skete der en hel masse på en gang. Og så kører vi herind. Og så ind og køre ud og køre væk. Ud og køre væk. Sådan af med dig. Og så ud herind fra. Så ud igen. Så herind. Og så lukker vi. Så kører vi herover til. Og så skal vi lige se, om vi kan finde. Fordi jeg mener nemlig, at den er inde i det. Den er inde i en af de her. Og der er flere op der, det kan jeg aldrig huske. Den var inde i den første, det var super fint. Så skal vi lige have svunget vores case omkring her. Nu skal vi lige over og teste ad, om vi kan weede nu. Alternativt, så skal vi måske lige huske lige at køre. Alternativt skal vi lige huske at køre. Herhen til. Så ser vi lige Q, og så faldt den af igen, og så kører vi herind i det her felt her, og så hopper vi ud af, så hopper vi ind i den igen, så slukker vi motoren, så hopper vi ud af den igen. Der sker lige en hel masse ting lige allerede, så trykker vi på M, nej det gør vi ikke, så trykker vi på R, så trykker vi på M, og så kigger vi på Customize, og så siger vi, det var måske lige i overkanten, der, så tager vi dem der, så siger vi, Customize, det er der. Ok, så fik den lige sådan nogle små tyndhjul på, så tænder vi den igen. Jeg raser så god til at arbejde med traktorer, mens at de er slukket og sådan noget. For får man ikke stød og alt muligt andet, og hvad ved jeg, hvad man ellers kunne finde på at komme til skade ved i forbindelse med, at man kører med sådan en her. Og nu er jeg lige en lille bitte smule luren på, ad, om den kan finde ud af at weede oven i det her, når nu at det er, så planterne er blevet en kendestørre, de er jo ikke i grusstadie nummer 1 længere, de er i grusstadie nummer, så skal vi lige finde vores mark, den er hernede, de er i grusstadie nummer 2, måske allerede op i 3, men marken har det jo sådan set, hvis vi fjerner alt det der ukrudt der, så er den jo sådan set fint nok, den er fuldt fertilized, der er lige et par enkelte pletter, hvor der er misset noget, og den trænger ikke til at blive pløjet, og den trænger heller ikke til at få lime. Der er åbenbart lige smuttet let, da vi havde været i gang, og kanten herhen vil stadigvæk ikke heller ikke have lime. Og det, jeg ved ikke, hvad det er, der går galt. hvad det er, der trigger den. Nu prøver vi lige det her, så ser vi lige til ad, om den kan finde ud af det. Og fjerner den så ukrudtet. Hvor vi fjerner ukrudtet. Så skal vi måske lige slå ukrudtet til, ellers så er det mega svært at se. Og så skal jeg tror faktisk det kan lade sig gøre. Jeg tror faktisk det lykkes. Der har vi lige stribet ned her. Vi får ikke kværket noget, så det går nok. Så burde vi være i stand til at kunne se det. Kan vi se det nu? Yes. Det fungerer fint. Vi kan godt tage ukrudtet, når det er den her længde her. Og ukrudtet er stadigvæk lille bitte. Og det er jo sådan set fint nok. Det er jo rigtig lækkert. Fordi det var sådan set lidt det, der var formålet med at køre og ukrudt direkt nu her. Det var jo, eller, mens at det er lille bitte. Fordi når vi tager det, mens at det er lille, så er det ikke så slemt, som når det er stort. Så går det heller ikke i majtasker og alt muligt andet. Og vi får 10% ekstra i udbytte og sådan nogle ting. Så det er mega vigtigt, at vi lige husker at få fjernet ukrudtet. Og jeg kan så stadigvæk godt lide at køre spil med ukrudt og have ukrudt med. I min let's place og sådan nogle ting, især, fordi det giver bare lige lidt mere. Det giver lige lidt mere kant. Og man skal lige huske at gøre, hvad jeg synes godt nok måske alligevel, at man skal ligge og køre rimelig mange gange på nogle af sine marker. Mest af alt også fordi vi skal, altså nu har jeg været nødt til at skulle køre og kultivere og alt muligt andet over på den der mark der, over en gang til. Kalke, og jeg skal komme efter jer. Altså der er mega mange opgaver, som at vi skal løse.
nu her, men det går måske også, at der er blevet en kende mere realistisk. Og nu kører vi selvfølgelig også med på hard mode og sådan nogle ting, så det, der har jo også lige en lille betydning i forhold til, hvordan og hvorledes vores farming simulator, det sådan set rent faktisk foregår. Jeg er sådan set rimelig tilfreds med det her let's play indtil videre. Jeg synes faktisk stadigvæk, det er sjovt at være her på det her kort her. Der er stadigvæk ting, som vi kan lade sig gøre. Det største prøve, der rent faktisk er med farming simulator, det er, at det er altså... Det kan godt være en kende svær at tjene penge, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det handler måske en lille smule om, at man ikke har fokus. Har jeg i hvert fald gået og funderet en lille smule over, at Kaskrammer han ikke altid helt er super fantastisk til at holde fokus på sin ting. Så at det sådan bliver lidt noget bøvl en gang imellem med hensyn til at holde styr på alting. Og det ved jeg ikke lige helt. Altså det må jeg gerne lige skrive som kommentar nedenunder, hvis I synes, at det nogle gange godt kan virke en lille bit smule, som om at Kaskrammer han er kæl og fokus på sin ting, fordi det vil jeg sådan set godt vedkende mig. Og det handler måske en lille bit smule om, at man gerne vil vise så mange forskellige sjove ting, og man gerne vil prøve at lave så mange ting og sager som overhovedet muligt. Men samtidig så arbejder også en bundegård, man skal køre og drive. Og jeg ved det ikke. Vi fik vist næsten fjernet det meste af det. Jeg tror lige, vi hiver lige dig op, fordi så er du ikke så... Ja, der var lige en hæk. Den er der stadigvæk. Så er der, så jager vi lige dig ned, og så racer vi lige den her vej. Så satser vi på, at vi får fjernet noget af det der ukrudtbart spæk. Altså, der sker ikke noget ved, at der er en lille bitte smule ukrudt i sin mark. Der sker heller ikke noget ved, at der er et par enkelte pletter, der ikke er. Altså for eksempel, der er det der lille klat her med hvad hedder det, kalk, som der mangler at få sig en omgang kalk. Det sker der altså ikke det helt store ved. Det er ikke verdens undergang, men derfor så kommer man godt lige prøve sig, at man kan gøre tingene ordentligt. Så er der. Og det næste, der skal ske, det er selvfølgelig, at vi lige skal op i den anden ende. Vi skal have vores vogn med, hvis vi ikke har fået den taget med derop. Så skal vi lige have vores vogn med, så vi kan kigge ad, om vi eventuelt lige kunne hjælpe vores... vi skal lige op og kigge, om ikke vi skal hjælpe vores kyllinger i en lille smule. Der er garanteret til at blive renset af for alt muligt snaskværk derop til. Jeg tror faktisk, at det her, det var rimelig okay. Nu tror jeg sådan set, at jeg er rimelig tilfreds. Nu er jeg tilfreds med det her. Så har I også bare været tilfredse. By the way, hvis I rigtig godt kan lide de her farming simulator videoer, så kan I vise det super nemt ved bare lige at smide videoen her et like. Og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som jeg lige sådan lige caller brevet om her, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Jeg lavede også sidste video sådan et lille hint omkring, at vi måske skulle prøve at finde på, den var ikke der, den var her på den anden side, det var rigtigt. Jeg satte den derovre, fordi at vi kommer til at skal bruge den lige nu straks, til når vi skal i gang med vi skal weed over på vores barley. Forkert knap igen. Tryk på M, ellers så virker det ikke. Og der er customize, og så vil vi gerne bare lige have nogle ordentlige hjul på. Nogle rigtige hjul på igen. Så er der. Det vil vi gerne have. Ja tak, ok. Og så må du gerne lukke. Sådan, og så skal vi ud herfra, og så skal vi herover. Ja, jeg kommer og se, at der ikke sker noget her på Carson Farms bundgård. Så skal vi lige op og kigge op for de der høns der, og vi skal lige... Og vores vogn. Ja. Bum, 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 bum. Er der nogen af jer, der kan huske, hvor vi har sat vores vogn hen? Hvor måske den er inde i den der silo der. Tror måske den er inde i den der silo der. Jeg kan ikke huske det. I hernede, der har vi oak, og vi har strå. Og vi har så også en lille chat med sejlet, eller med hø tilbage til vores til sådan, som vi kan give til vores
og vi giver til vores heste. Så det giver jo sådan set fint nok mening, om jeg har det dernede. Fordi det skal vi bruge til dem. Ja. Men op i den anden, der har vi jo både grisemad, og vi har faktisk også komad. Og vi har også noget mere græs. Vi kan godt lave noget mere sejles. Vi kan også godt lave, og det græs, det kan jo i teorien også brede ud, og så kan vi lave det om til hø. Og så er det jo bare super duper. Tænker jeg. Er det så ikke, det er nok nogenlunde cirka her, vi skal huske at dreje, eller så knalder vi bare ind i væggen herop, og så kan vi ikke rigtig komme længere. Sådan der, så omkring her. Yes, yes. Ja, vi kommer nu, små kyllinger. Eller høns. Ja, de har svinet helt op. Wow. Giver du godt lige at slappe af. En anden ting, vi også lige snakkede om, det var jo, at de der farmhouses der, dem kunne vi jo også godt lige komme til at sælge, fordi dem skulle vi måske i teorien heller ikke rigtig bruge til noget. Ups, det bliver du sådan der. Og jeg har måske også på fornemmelsen af, at vi snart skal overveje og at vi snart skal op og have købt os noget mere. Eller fundet noget mere kyllingefoder til de her. Så vi skal op og hente noget mere hvede. Ja, så er det måske ikke så ringt, at vi rent faktisk får barley, fordi det kan hønsene trods alt også godt lade være, så bare opføre sig nogenlunde normalt. Det ville da være rigtig rart. Det ville da være rigtig rart. Vi har fanget an på det her snaskværk her, eller nogen, der har smidt her. 143 liter per sted. Og så får de, der får de selvfølgelig bare igen, fordi der er ikke nogen grund til, at det ligger herude og roder. Og det går sådan set faktisk fint nok med at være kyllingefarmer. Indtil videre så er der 78 høns i alle de her. Og vi startede ud med, at have 50 eller sådan noget. Så vi allerede først fået de første 75 nye høns, siden vi startede på det her hønseri. Så det er jo ikke fordi, at det er så ringe endda. Og vi har også solgt det første bur med æg. Og nu er vi i gang med at fylde bur nummer 2 og bur nummer 3 og nummer 4. Og det er jo cirka 3.000 penge, vi får per stykke, så det er jo sådan set, det er jo ret lækkert. Og vi har kun givet dem mad den der ene gang, udover det, jeg selvfølgelig lige kører og samler op her, de her 143 liter, som jeg lige kører og samler op, og så gør vi sådan her med. Ja. Og så får de det at spise, upti, og så er de glade igen. Så hopper vi lige ud af den her, og så hopper vi herhen. Det her, det er jo, der er det, så vidt jeg husker, så det er 150 æg. Og det her, det er jo 150 æg. Så altså, det her med at være kyllingefarmer her, det er altså ikke nogen dårlig idé. Okay, vi skulle godt nok også have ryddet. At de har været sådan en rimelig low on food. 529. Det kan godt være, at vi snart skal have hældt noget, have lidt mere ved den, sådan så at vi er sikre på, at de kommer til at dø sult. Fordi det vil i hvert fald være, det vil være første skridt imod mega nedere. Så det må vi nok hellere lige se, om ikke vi kan få fikset. Så ja, som sagt, så er det godt, der kommer en ordentlig læs fuld af barl i omstrakt. Men nu tænker vi, at vi kører lige herhen til grisene, fordi nu har markerne derovre, nu har de der sådan set er rimelig okay. Nu skal vi bare lige holde øje med mark nummer... At det må så blive mark nummer 1, fordi det er den største mark, vi har. Nu skal vi lige holde en lille smule øje med mark nummer 1 dernede. Den med barley på, hvornår det ligesom kom op, fordi for så skal vi give det noget mere, vi skal give det noget fertilizer, og vi skal fjerne det der ukrudt, der kommer. But anyways, vi har også vores områder heroppe. Nu har vi selvfølgelig ikke lige taget vores kultiplade med. Det kunne vi selvfølgelig godt have gjort, nu vi var i gang. Men vi har hele det område heroppe, det skal vi have kigget på. Vi skal have lagt det græsområde, der ligesom ligger hernede. Det skal vi have lagt til, sådan så vi får det hele til at blive til et stort græsmark. Og så skal vi have fjernet de træer, der er på den her side af hegn. Fordi jeg tænker måske lidt, at det bliver herfra eller sådan noget i den stil, at vi laver græsmark. Og så det, der er hernede, det lader vi bare være, som det er. Det kan være, at vi eventuelt planter nogle træer eller et eller andet hernede, som der kunne være sådan en lille smule hyggeligt.
Og så havde vi vores græsområde heroppe. Men hvis vi så får sået græs i det hele, så kan vi nemmere fertilize, fordi alt det græs, der er herude, for eksempel, det kan vi jo ikke rigtig fertilize på. Vi kan selvfølgelig godt fertilize på det, der er heroppe. Jeg kan også se, der er også lidt ukrudt over i den anden mark. Det er lidt noget møg, for at sige det pænt. Så det skal vi have gang i. Så vi skal have gang i at fjerne de træer, der er deroppe. Og det tænker jeg måske bliver projekt det næste. Jeg skal lige have testet eller kigget ad, hvad det er, at vi har inde i... hvad det er, at vi rent faktisk har... Nej, du skulle af. Skulle du være der, og så skal du også af, og du skal være der. Så er der, så skal... Der er vores... den anden, den var derhen. Og det, jeg tænkte på, det var faktisk, at vi kunne sælge den der forfold, der var herinde. Og så kunne man jo godt sætte en kostald mere, så vi havde to kostalde herovre. Og så kunne vi beholde vores grise over. Og så var det ligesom så var det ligesom det. Og jeg skal lige se til, hvad det er, vi rent faktisk har herinde af ting og sager. Hvad det er, vi har af ting og sager. Fordi vi har allerede noget foder, så det ville være, så vi kunne lige så godt, vi kunne i teorien lige så godt komme i gang med noget af alt det her. Men det handler måske også en lille smule om, hvor meget vi rent faktisk har. Så vi har noget hvide her. Det var sådan set fint. Vi har 12, og vi har... Og vi havde... Og vi har... Og vi har... En totem mix vash. Det er nok cirka 13, vi har. Men vi har alt det græs, der er her. Vi har ikke noget høs. Vi kan rent faktisk ikke lave... det kan vi så ikke. Så længe vi ikke har noget høs, så kan vi ikke lave det. Og hvad koster sådan en... Hvad var det sådan en ko blande ikke en transport? Vel, det var sådan en her. Hvad kostede sådan en ko blande maskine her? Vi kan få os en ko blande maskine for 30.000 bobslopser. Fordi Silo King koster 53. Men den her der er med i... Ikke det der. Den der er med i, i forhold til vores... grise... Fodringsmod. Der er der jo også en med, som der kan lave Total Mix Ration, eller Power Food, eller koblandingsmad. Den koster 30, så det var sådan set rimelig okay. Det er i hvert fald til at komme om med, sådan rent økonomisk. Og hvis der er, hvis der er 13... Ja, start. Prøv lige at fylde den op. Der er 13, næsten 14.000 liter. Sådan et styks Angus-ko. Den spiser 6.300 liter om dagen. Så det vil sige, det er 12.600. I teorien, så vil vi kunne fylde den op med komad. Og så var der mad nok til to køer i 10 dage. En Holstein, og det er dem, der laver mest mælk. Vi spiser for knap 12.000 liter, og så det er også 10 dage. Og så laver de lidt der også. Så det kunne man i teorien sådan set også. Det kunne godt være, at vi skulle gå efter nogen, fordi så reproducerer de en kende hurtigt. Men hvis vi nu starter med at gå efter mælkehøerne, så kunne vi jo godt starte med dem. Og det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge den her. Skal bruge det her, og så kunne vi eventuelt tage det græs, der var derinde, og så kunne vi hælde det her i den her, og så må vi få anskaffet os noget græsklipningsgrej snarligt. Hvad vi har herovre, det er det en balespike? That's a balespike. Super. Så mangler vi sådan set bare lige lidt vand. Så skal vi have fat på der, hvor vi kan købe køer. Jeg ved, hvor det er, Hemmen. Det er sløv. Det var her, vi fik mælk ud. Så er det den her. Og dem, vi gerne vil have, det er de her Holstein. For det er dem, der giver mest mælk. De giver
Hvis der sådan bliver ryddet ordentligt op og sådan nogle ting, så giver de 368 liter mælk om dagen. Og 10 dage, det er så 3.680 liter mælk. Og hvis jeg har to, så kan vi gange det med, så det vil sige, så på 10 dage, der vil vi kunne få... Okay, de er alligevel pænt dyre at transportere. Animals transport. Details. Is. 1200. Den er lidt billigere at lease, den her. Yes, yes. Super, så har vi styr på det, så vi skal lige sådan en låne villige, tænker jeg. Af med dig, og så skal vi ned til Susanne. Og så skal vi have fundet vores vandtank. Den finder vi også lige om lidt. Og så tænker jeg, så leaser vi lige sådan en animal trailer, sådan så vi kan få den transporteret op. Og så får vi sat sådan to ind. Det lyder måske ikke meget her til start med, men så længe at vi ikke har foder nok til dem, og så lige vil sige 10 dage, så kunne vi måske godt tage 4. Fordi så er det 5 dage, men så skal vi Sulsbaks sørge for et at få kørt det der græs i vores sejlsbunker, for det kompakte, så vi har noget mere sejls, og vi skal have klippet noget græs, så vi rent faktisk kan få klippet noget hø. Sådan relativt snarligt. Og så har vi lidt mere, fordi så må det give cirka 5 dage, de ligesom skal have foder for. Men så kommer vi heller ikke til at have fuld foderstand på den til at starte med, men det tænker jeg måske også, det er også okay. Og så har vi ligesom kommet i gang med at få malkekvæg her på vores lille bundgård, og det tænker jeg sådan set, det er okay. Deres reproduceringsrate, den må teorien også falde en lille bitte smule, eftersom at der er lidt mere end én ko. Fordi eftersom, da der var én ko, så er reproducerings... Jamen, vi skal lige huske, at de kører i den falske side her. En ko, det er cirka 1.269 timer, eller sådan noget af den stil. Så det er alligevel et pænt mængde af tid. Så hopper vi lige ind, ser om ikke det er Susanne. Jo, Susanne hun er her i dag. Hej Susanne, i dag der vil jeg rent faktisk ikke købe noget. Jamen, jeg vil gerne låne noget af dig. Og den her, det går... Den er på ModHop, så vidt jeg husker. Og hvis den ikke er på ModHop, så skal jeg nok lægge linket til jer lige nedenunder på, hvor det er, I finder den henne. Fordi så er det sandsynligvis en af Stevies i stedet for. Så fik vi fat på sådan en fin transportfætter her. Den koster ikke helt så meget at lease. Altså det er meget smartere, fordi jeg tænker, at vi godt kan nå at køre hele vejen ned til Animal Dealeren og tilbage igen, inden klokken der bliver 8. Eller er 8.48. Det tror jeg faktisk godt, vi kan nå. Og så kan vi tage 4 køer med. Og når vi så har 4 køer med, så kan vi køre tilbage igen op til kostallen. Og så kan vi jo sådan set bare ringe efter Jason, så kan han komme og hente den. Så behøves vi ikke, at der skal køre den tilbage igen, men vi kan bare ikke få dem til at transportere den over til der, hvor vi bor. Så der bliver vi nødt til lige at køre ind og sige hej til Susanne. Og så synes jeg måske stadigvæk idé med de der heste der, det var måske faktisk okay. Godt være, at vi lige lader dem lige få en dag mere, og så tror jeg faktisk, at vi sælger den ene hesten, og så køber vi 2 nye. Så vi har 3 heste, og så kan de også begynde at reproducere, og så må vi, eller de bliver mere værd, og så når de så... Og så tror jeg faktisk, det er okay, fordi så får vi hurtigere opbygget den derovre, fordi vi har masser af oath, og vi har også en hel del strå for at være helt ærlig. Altså det er ikke fordi, at det står, vi sådan lige umiddelbart kommer til at mangle i det lange løb. Så vidt jeg husker. Og så er det her nede, at Living Stock Market, det er i den her retning her. Okay, lige nu, når at de kører i den falske side, så sidder det spejl, der er lige der, så sidder det faktisk rimelig nedere. Fordi det er lige der, hvor de er, så man, når vi drejer, sådan svinger til højre, så kommer der sådan en træls blind vinkel på ens traktor. Selv brændslukker inden i traktoren er smadret, er mudret.
Og hvad vi lige skal kigge på, hvordan og hvorledes det er, at det ser rundt herinde langs med vinduerne. Gud ved, hvor langt vi skal. Rik, vi er ved at være der. Nej, vi skal lige lidt længere. Vi skal lade til det der skorsten der, så vidt jeg husker. Eller så retter vi ind i sådan en usynlig barriere, og så, bring, så får vi ved. Nu kan vi ikke komme længere. Sådan er det. Så kommer vi også forbi det her lidt sjove magtværk, der er... Ja, magtværk, der er herinde ved siden. Ikke magtværk, men magtværk. Læg mærke til trykfordelingen. Så svinger vi den her vej her, så skal vi bare lige finde ud af, hvor det er. Det er nok lige sikkert. Det er nok sikkert. Det er gule felt. Skal vi ikke satse på det der gule felt her? Det tror jeg nok lige der. Så trykker vi på R. Nej, vi skal hverken have chips eller noget. Vi skal have os nogle. Vi skal have os et par holsteins. Vi skal have os et par holsteins. Og hvis vi nu flytter dem. 4 af dem. Det er 15.800 bobslopser. Confirm. Yes, yes. Og så vil vi gerne have dem med ind i... Så vil vi gerne hjem af igen. Hvis vi så lige hopper ud, kan man så kan vi vel, så kan vi lige lette den der. Så står de herinde lige så fint, stille og roligt, og hygger sig. Vi klapper lige låget i igen, sådan så at de ikke får penge i hovedet. Vi svinger. Upti. Så er der afsted med os. Ej, kom nu. Ses. Sådan der. Jeg synes stadigvæk, det ser sjovt ud, det der er derinde. Alternativt, så kunne man jo der, hvor de har sået marker, eller de har sået afgrøder, så kunne man jo så popular derinde imellem. Og så gav det sådan lidt mere sådan en... Et tegning af, at det var noget skovværk, der var derinde. Bare en mindre tanke, slash detalje, slash idé til, hvad I eventuelt kunne bruge det område derinde til. I stedet for at have alle de der små tyndmarker, så kunne man godt lade de store træer stå, og så kunne man så popular ind imellem, og så bare ellers komme med sine biobæler, og så var alt bare super duper. Så er vi efterhånden ved at være hjemme igen, og nu er vi på 52.748 bobslopser. Så det burde stadigvæk kunne lade sig gøre at få det her til at drive rundt. Så bliver det selvfølgelig, at vi skal have fat på mælketank på et eller andet tidspunkt. Så tænker jeg, så tænker jeg faktisk, at vi skal jage den der ind. Dog ikke helt så smalt som den, der var op ved hestene der, hvor vi skulle have det der strå ind i, fordi det var godt nok ikke særlig bredt. Hey. Men derfor så gør vågne stadigvæk det der. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan stadigvæk ikke finde ud af, hvad det er, der går galt, når jeg ligger og bakker. Men det er, fordi jeg ikke får rettet ordentligt op på de der. Og så siger vi, mu. Confirm. Så er der, så klonk, så kan du stå der. Så er vi Holsteins kør. Hvad siger I til det? Så er der Holstein. Skal de lige have lidt, de skal lige have lidt at spise. Yes, værst nej, så er der food mix ration for de ærligste dem gældtes. Se, de kommer ikke helt op på gul, vel? Og de vil spise cirka 600 om dagen, eller sådan noget af den stil. Så vidt jeg husker, cirka 600 om dagen. Sådan, så er der nogen i hvert fald, og vi vil gerne give dem total mix ration, fordi så er de på 100%, vi behøver ikke, og hvis det går helt galt, så har vi stadigvæk noget sejls, og vi har også noget græs, så bare roligt, de kommer ikke til at dø af sult. De kommer ikke til at dø af sult. Og så, mens vi lige gør det, så kan vi lige hoppe ind i garagen, og så finder vi lige, så skal vi trykke hernede på space lease item, den der vil vi gerne have returneret. Sådan, så kom Jason, så har han hentet den. Det var han susprangs med lynes hurtigt til. Skal jeg ellers lige love for. Og sådan der, så skal vi... Au. Har du det helt godt?
Eller hvordan, hvordan skal vi lige tolke det der? Det måske vil lidt træls. En, to, tre, fire. Ja, okay. Ja, okay, okay. Ja, jeg tror bare, vi skynder os at køre igen. Så skal vi lige herhen til den her. Så svinger vi lige omkring her. Løfter lige lidt på den der, så den ikke kører skraber helt langs med jord. Fordi det der er tyveri, det er ikke rigtig nogen grund til, at den ligger og gør. Den kan godt bare være sådan nogenlunde ordentlig. Og så skal vi, og så fanger vi an på den her. Plonk, sådan, så er der fanget an på den. Så skal vi lige have hældt lidt strå ind til den. Og det er ikke fordi, de skal have så vanvittigt meget strå. De skal have cirka, de skal sådan set, der er fire, så de skal have, de skal have sådan en her, så er der endda spild af strå. Up. Sådan der, så. Åh, oh, der var lige en stolpe. Nu er jeg lidt spændt på, om vi i teorien, om vi skal have fat på sådan en shredder i vedut, eller om vi rent faktisk bare lige kan gøre sådan der, og så gør vi sådan her. Og så sætter vi den, og så sætter vi den her. Goddammit. Så fanger vi lige vognen. But anyways, nu har vi i hvert fald fået Holsteins kør. Og så skulle de gerne, meget gerne gå i gang med at begynde at lave noget mælk til os. Og så tænker jeg faktisk, at i næste afsnit, så bliver projektet at komme i gang med at få... Det var måske lige en kende for langt. Og der var heldigvis lige et strå. Så burde der være strå nok til dem alle sammen. Men vidt jeg husker, så tror jeg faktisk, vi fandt ud af, at vi ikke rigtig kunne bruge det der område derom til ret meget andet end ingenting. Eftersom, at der ikke var plads til... Åh nej. Det skal nok gå hen og blive sjovt, det her. Så skal vi have bakket den her derind. Og så skal vi have, så skal jeg have fundet min vandtank, og så får jeg selvfølgelig givet noget vand. Men det tænker jeg, at det klarer I nok uden, eller det klarer... Klarer I nok at leve uden at få lov til at sidde og kigge på, det tænker jeg sådan set, det klarer I nok fint. Fordi for, altså, udover at vi selvfølgelig får noget mælk, så får vi også en del slurry, og vi får også en del manure og sådan nogle ting. Så, og det vil vi gerne have. Og hvorfor vil vi gerne have det? Det er fordi, vi gerne vil have det til sådan så, at vi for eksempel kan hælde i nogle flere drivhuse. Sådan nogle ting. Så, fordi lige øjeblikket har vi ikke specielt meget manure tilbage. Så fik de også en gang strå. Så skal jeg lige op og så skal jeg lige have fundet mig noget vand, og så går de ellers bare i gang ved at være kør. Og så er alt super duper. Og jeg tænker, at vi får... Så tror jeg faktisk, at det vil være okay. Så er vi kommet i gang. Jeg skal lige have fundet min vandtank, men det tænker jeg, det kan I... Det har jeg ikke nogen behov for at deltage i. Men hvis I rigtig godt kunne lide det, I så i dag, så kan I vise det super nemt. Lige ved at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller andet til det, som at vi har siddet og foretaget os i dag, så er I naturligvis rigtig hjertelig... Wow, der var stadigvæk lige en væg der. Så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at trykke på den der lille røde knap for på, der står abonner på. Og så vil jeg sige... Indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kramme. Vi ses til meget mere. Farming Simulator 2019. Her fra Mercuria Farms.